Sofie. Jeg går på Frederikssund Musikskole. Jeg er 21 år gammel, og jeg spiller i et band på Frederikssund Musikskole. Jeg spiller bas, og det kan jeg rigtig godt lide, fordi det er et instrument, som er en del af at gøre hele musikstykket bedre, men som ikke ligger i forgrunden. Det fede ved at spille i et band, det er, at man møder en masse mennesker, og man får lov til at spille sammen. Og det er noget helt nyt for mig, som jeg faktisk aldrig har prøvet før. Run away, I've got you. Get away from the pain you drive to the hell of you.